Hej og velkommen hos Borup Sørensen. Nu er det ved at være tid til, at du skal have skiftet din sommerhjul ud med din vinterhjul. Og hos Borup Sørensen, når du får skiftet hjul, får du altid gratis tjek. Og i den forbindelse tjekker vi blandt andet batteri, frostvæskeniveau, udstødningssystemerne. Vi tjekker dæktryk og mønsterdybde. Og så kontrollerer vi også jeres undervogn og bremser, at alting det fungerer. Vi tjekker lys og lygter, visker og sprinklersystemer. Og så laver vi også kontrol på jeres AC-system. Og så opbevarer vi jeres hjul korrekt. Og alt dette får du hos Borup Sørensen, når du får skiftet din hjul. Vi ses hos Borup Sørensen.